I forhold til det her show, eller hvad? Ja, min bedste nyhed i dag er, at jeg har mulighed for... Ja, for helvede, det kan du ikke spørge mig om. Det kan du ikke svare på. Farmlov i... Jeg spurgte Saras farmlov i december. Ja. Jeg vidste det allerede lang tid i forvejen. Jeg vidste det allerede tilbage efter vi var sammen i nogle måneder. Hvis tænkte, når vi skal afsted på den tur, hvis det stadig går rigtig, rigtig godt, så gør det. Og det gør jeg. Er der nogle nyheder? Har jeg lige fået en nyhed? Det ved jeg ikke. Men jeg glæder mig til at nominere Det bliver altid en grindag. Og er spændt på, om Bubber vinder. Det var i hvert fald ham, jeg grinede mest af i foregående år. Er det den bedste hyre? Nå, den bedste nyhed i dag? Hvad er der sket i dag? Den bedste nyhed i dag for mig var, at da jeg kom hen til min dagpleje, så havde min datter ikke haft diarré. Det er faktisk no bullshit. Det er faktisk... Ostepopsen hen i år? Jamen, jeg er virkelig godt husket. Jeg droppede ostepopsene. Jeg synes, det var simpelthen ikke for pænt. Jeg skulle helst ikke komme i uklar med Burhans kæreste igen. Ved du, hvad det er? Nej. Hvem er det? Det er Olan, sangerinde. Nå, Olan, jeg ingen kender godt. Hun er pissegod, mand. Hun er pissegod. Ja, så ved jeg godt. Men jeg er ikke så hip, så det er bare det. Okay. Så men jeg ved udmærket, hvem hun er. Jeg synes, hun er super fed musik. Tak. God arbejdsløst. I dag. Skal lige tænke mig om. Hvad fanden er der sket i dag? Undskyld. Jeg tror egentlig, det var, at jeg skulle til det her arrangement med min gode veninde, Karoline. Det må næsten være det sidste, det der. Og så, udover at jeg også har spist thai-mad i dag, det er altid en god nyhed i sig selv. Den værste var 2 parkeringsbøder. Den bedste har været 2 parkeringsbøder inden for en time. Den går næst. Den bedste var... da jeg fandt ud af, at jeg ikke skulle tidligt op i morgen. Står lige ved siden af mig. Okay. Nikolaj Likåsen står lige ved siden af mig. Jeg er faktisk kæmpe fan. Han stjæler vores taletid her, og det er super fedt. Der er sådan meget respekt, men... Men vi elsker ham stadigvæk. Eller, ja, han gør. Jeg er lidt irriteret. Men, ja, også mig. Men han er en god mand alligevel. Og det er han, men han snakker meget. Han snakker rigtig meget. Jamen, der er 2 gode nyheder. Der er både den nyhed, at jeg skal spille min sang Crazy, og at jeg er nomineret som... eller min sang Totally So er nomineret som årets hit. Jeg håber det. Jeg ved ikke, altså hvis der er en ting, som jeg har lært i den her musik på, så er Don't Fuck With Sebak. Så jeg tror måske, han nupper den, men jeg håber. Jeg krydser mine fingre. Jeg ser ikke fjernsyn overhovedet. Jeg er måske en af dem, der har lavet mere fjernsyn, end jeg har set. Bedste nyhed? For helvede. Jeg har sovet i dag virkelig lang tid.